Vi har mange forskellige modeller af luplamperne. Alle luplamperne forstørrer cirka en to gange. Du kan se her, hvis man tager og sætter kortet ind under, og hvis vi tager det ud igen, så bliver det cirka dobbelt så stort ind under luplampen, plus man har det gode lys, der understøtter forstørrelsen. Luplamperne fås i mange forskellige modeller. Der er runde, og der er nogle, der er mere firkantede i det.